Hej, og velkommen til anmeldelse af YouTuber igen. Jeg ved godt, at det er søndag, og den skulle have kommet i går. Men ja, det var Adam forklaringen på den video, som jeg lavede i går. Men i hvert fald, jeg har fundet fire nye YouTuber, som jeg skal kigge på. Som sagt, så er det bare min synspunkt. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det er bare min mening om disse YouTuber. Så jeg synes bare, at vi skulle gå i gang. Og den første YouTuber er Chips, tror nok, der skal stå. Jeg kan ikke lige udtale navnet, men ja. Du laver i hvert fald sådan noget vlog-agtigt noget challenge og det. Og jeg synes, du laver nogle rigtig, rigtig gode billeder til dine videoer. Det er ingen brok i det. Og den sidste video, som du lavede for en uge siden, den synes jeg også er rigtig, rigtig god. Jeg kan så fornemme, at den er redigeret en lille smule hårdt. Fordi når du så siger en eller andet, så klipper du lige, mens du snakker sådan, hej med jer, og nu går vi i gang, og sådan noget. Du skal lige fokusere en lille smule på, hvordan du sidder og redigerer dine videoer. Og den næste video, det er den Try Not To Laugh. Det synes jeg faktisk også var sjovt. Jeg sad faktisk en stykke tid og kiggede på den i 5 minutter. Og nu skal jeg videre, og så klikker jeg væk. Jeg synes faktisk, den var rigtig, rigtig sjov. Altså, det er jo selvfølgelig en lille smule billig point, men jeg synes, at det er billig point men på den måde, at jamen, det er noget, som de fleste mennesker kan godt lide at se. Men en eller anden sted, så er det jo også fint nok. Jeg synes, du laver noget godt indhold, sjovt indhold og det. Så jeg synes bare, at du skal fortsætte med det, du gør. Måske være en lille smule mere aktiv. Men ellers synes jeg, det er fint. Man kan høre, der også er en lille smule rundklang i din rum og det. Som der måske godt kan være en lille smule irriterende. Men en eller anden sted, så synes jeg ikke, det gør noget. Det kan man altid få ordnet med en ny kamera eller en mikrofon eller andet. Så jeg synes bare, at vi skal fortsætte til næste YouTuber. Og næste YouTuber er JonasBoy.dk. Og her må jeg også sige, at jeg er meget, meget skuffet-agtig. Nu så jeg en anden video, hvor du på en anden YouTube-kanal, som du faktisk skrev på, som jeg kom til at kigge på først. Og allerede den, det var, at du åbenbart skulle ud og optage, mens du havde bare tær, og så løber du så, og så siger du, det var en video til en eller anden stor YouTuber, som var fan af. Og så kiggede jeg så på den her, og jeg kunne allerede mærke, hvad det var for noget kvalitet, du lavede. Jeg synes, det er virkelig, virkelig, virkelig dårlig kvalitetsvideo, du laver. Det er dårlige videoer, du laver. Altså, det virker som om, fordi der er en, som du godt kan lide, en YouTuber, jamen, så skal du også lave videoer. Et eller andet sted, så det gør, at du er ikke god til at være YouTuber. Du har lavet den der Jonas spiser mærkelig kageslik fra Tyskland med min bror, en eller anden. Og det er så elendigt. For det første, jamen, alle mennesker laver åbenbart den her video med, jamen, vi skal spise noget mærkeligt slik fra Tyskland. Altså, mærkeligt slik fra Kina, Japan, Tyskland, Rusland, et eller andet. Det skal bare være mærkeligt. Og så skal man se folk spise det. Jeg synes, det er mærkeligt dumt. Jeg har så set nogle YouTuber, som der faktisk har lavet det sjovt, hvor de spiser det der, hvor de snakker sammen og sådan noget. Altså for det første, så kører kameraet rundt, når du spiser det, og musikken, den er ekstremt høj. Du har ikke engang kigget din video igennem, og du bare lagt det op. Det er virkelig, virkelig dårlig kvalitet. Og så har du nået at lave 4 videoer på 11 måneder, hvor den sidste video holder en pause fra YouTube. Altså, du har ikke engang gået i gang med YouTube endnu. Så et eller andet sted, så synes jeg bare, at du skal droppe med at lave videoer, indtil du selv ved, hvad du vil lave på YouTube, altså. Det er ligesom folk, som der tror, at de kan synge, og så går de til X-Factor, og så synger de og siger, at de er de bedste i hele verden, og det lyder lort til. Og de gør det mange gange, fordi det enten er familien, som siger, at man er god til at lave, eller god til at synge, eller at man har en idol, Justin Bieber, eller whatever, og så skal man også selv begynde at synge, fordi man vil selv være lige så kendt. Det er næsten noget af det samme, synes jeg, jeg kan føle. Men videre, jeg synes bare, vi skal gå til næste YouTube. Og det er en, som der hedder Hyllegård, tror jeg nok, der skal stå.
den synes jeg også er en lille smule svær, fordi den første video, som du lavede for en dag siden, jeg synes, den var sjov, den var okay lavet og sådan noget. Du laver den i skolen, hvor man kan se en hel masse mennesker om bagved, altså dine kammerater og sådan klassekammerater og sådan. Det synes jeg er okay, altså. Jeg brød mig ikke specielt om det. Altså, den var okay, og det var ikke engang en vanddunk, som du bruger, som man plejer at bruge. Det var en eller anden Mathilde-dunk, eller andet, som du kaster rundt med. Det var en stor joke i hele videoen, og det kan man sagtens mærke, det er. Så jo, den var okay, synes jeg. Og så har du lavet en social medie, en ny CSGO-sound, den har jeg så ikke set, men jeg synes egentlig, at det, du laver, det er okay. Jeg synes, du skal fortsætte med det. Altså, det er okay video, du laver. Lydkvaliteten, billedkvaliteten, alle de der ting er rigtig, rigtig godt. Billeder synes jeg ikke, det er specielt godt. Du bruger bare det ind i videoen. Så det synes jeg selvfølgelig er en lille smule ærgerligt. Så jeg synes bare, du skal fortsætte med det, og så se, hvad der sker. Altså, der er ikke så meget der. Så lad os fortsætte til næste YouTuber. Og det er Ludvig Martinsson. Og du har så slet ikke været aktiv på den her YouTube-side i meget, meget lang tid. Altså, du har masser af følgere. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke har lavet en eller anden video, hvor du fortæller, hvad fanden der er sket. Altså, jeg synes faktisk, du laver okay kvalitet på din video, altså på den der en dag i mit liv, hvor man så følger dig og sådan, du har redigeret det godt nok og hyggeligt og sådan noget. Det forstår jeg ikke, og jeg synes faktisk, det du laver er godt. Godt nok. Det er ikke det bedste, jeg har set, men det er heller ikke det dårligste, jeg har set. Jeg synes også bare, at du skal fortsætte med det. Gode billeder og sådan noget. Jeg forstår ikke, hvorfor du er stoppet. Altså, jeg havde håbet på, at jeg kunne lige have set nogle flere videoer, men det var der ikke. Hvorfor der ikke står set på de andre, det er fordi, jeg har set det på min anden YouTube-kanal. Så, ja. Men i hvert fald, tak fordi I så med på denne her anmeldelse af YouTube. Jeg ved godt, den er en lille smule langsom med at tage folk ind og sådan noget. Derfor prøver jeg også at lave det hver weekend, hvor jeg tager 4 YouTuber. Så ja, tak fordi I så med. Husk at like, subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Og igen vil jeg takke for de 1500 subscriber, jeg har fået. Tusind tak. Og dem, som der disliker mine videoer. Altså en af mine venner, som jeg også har sagt. Altså, når der kommer flere dislikes og sådan noget, jamen så kommer der faktisk, kommer den faktisk højere op på listen. Jeg ved ikke lige, hvad han mener med det. Selvfølgelig bliver jeg en lille smule ked over, hvor folk disliker, men en eller anden sted er jeg fløjten ligeglad. Jeg laver videoerne alligevel, altså. Så fuck ja, altså. Det hjælper ikke, at det er dislikes, fordi der er flere likes alligevel. Og selv hvis der kommer flere dislike, jamen, så kommer jeg stadig til at lave de her videoer. Men tak fordi I så med. Nu går min webcam ud lige om lidt. Så tak fordi I så med. I må have en pragtfuld søndag, weekend, noget. Så farvel alle sammen.